Verbit. Vi ved, at han kan sparke fra den afstand der, Santander. Så kommer afslutningen fra Santander! Og så dufter det af mesterskab i Parken. Verbit med første hug, første dribletur. Og så trumf bliver der sat på. Hæftig trumf fra Santander. Og hvilket forår fra manden, der kom så sløvt i gang for FC København. Sidenhen virkelig har gjort en forskel. Jeg synes, man kunne se det allerede i den første kamp herinde mod Esbjerg, da de åbnede foråret i FCK, at han ville komme til at lave mange mål, så skarp ud. Det her er lidt atypisk, men Isak kan modtage bolden også stærk over for Skovgaard. Så har han ingen chance derinde, sagde Jensen. Top klasse scoring af Federico Santander. Og så er det obligatoriske gule kort for at smide trøjen. Og den obligatoriske ligegyldighed situationen taget betragtning. Og fuldstændig forløsning også på lægterne i Parken. En voldsom statistik. Verbit glider strålende af her, så kan de gøre det til 2-0 københavnerne. Verbit over det bæreste område, der er mål! Santander gange 2! Og det ligner trumfen, det her. Det ligner den definitive vej mod guldet. Skovgaard bliver afvist ude på kanten, og så er han der igen med det skarpslidende instinkt, Federico Santander. Der er alle pengene værd. Ja, og Benjamin Verbits hurtighed, som sætter det her op. Det er ikke mange spillere, der når bolden der. Jeg tror, Skovgaard heller ikke kan gøre. Og Nikolaj Jørgensen venter lidt for længe og tager egentlig et løb, som lukker det ned. Lige på kanten offside. På kanten, men en god bold ind, og det er et helt rigtigt løb af Santander, der simpelthen bare har maksfarten direkte ind mod kassen. Og så skulle vi ikke vente længe på. Vi skulle ikke vente til næste sæson, før han scorede igen. Og så er det altså ham, der topper den interne topscoreliste på foråret. FCK TV bliver præsenteret af Unibet, officiel bettingpartner hos byens hold.